Jeg fik et tilbud om at tage en efteruddannelse hos Lotte, som havde med coaching at gøre, coaching af unge mennesker. Og vi var et par stykker fra min skole, som valgte at gøre det, og er mange, som fungerer som coaches her. Og det har givet mig rigtig, rigtig meget, både i forhold til den enkelte elev, men også noget, som jeg kan bruge i min daglige undervisning. En anden måde at tale til elever på, en anden måde at vende et negativt et problem til noget positivt. Så jeg synes, den coachende tilgang har gjort rigtig meget for mig i mit arbejde med unge mennesker, men også i min kontakt med dem. Så både fagligt, men også noget ekstra, som er rigtig fint. Jeg synes, det typiske, hvis man sådan møder eller kommer omkring, er ret ofte det der med, at det hele bliver for uoverskueligt her for en gymnasieelev. Lige pludselig vælter det, der er for mange lektier, og der er for lidt fritid, og hvordan bliver jeg læge, og de har en masse ting, de gerne vil, men de kan ikke overskue deres lektier. Så den er typisk, altså. Det er ret ofte den der med, jeg ved det egentlig rigtig gerne, men jeg mangler motivation til det, eller jeg keder mig, eller jeg har for mange ting, jeg arbejder og går til sport, hvordan kan jeg både nå det og mine lektier. Det har sådan, synes jeg, været det, der er det typiske, de kommer med. Så kan der også være mange ting, synes jeg, som er noget personligt, eller noget, som er nogle mere ting, hvor jeg føler ikke, at jeg får sagt nok i timerne. Jeg føler mig ikke god nok i denne her klasse, der er de alle sammen foran mig. Altså, der kan være mange individuelle problematikker også, eller sådan spørgsmål, de har, ikke, til hvordan de kan komme videre. Men jeg synes, den typiske, det er den der med lektier og med tiden. Og så er der også rigtig meget det der med, at de gerne vil sige noget mere. Og den kommer typisk i 2. og 3. G, at de oplever, at nu er der nogle andre, der er stukket af, hvordan søren kommer jeg med igen, eller så det der med, at de gerne vil være mere på, eller. Altså jeg synes, det som jeg især har lært af det her, af de her kurser, har været ikke så meget at have et svar på forhånd. Nogle gange kan man godt være kontaktet af en elev, og man ved, at det drejer sig måske om, at hun vil rigtig gerne komme til at sige noget mere i timerne. Og så kan man have en tendens til at ville et eller andet sted hen med den samtale. Jeg synes, det vigtigste, jeg har lært, er at være åben over for, hvad der møder mig i samtalen. Så det eleverne kommer med, kan jo være forskelligt fra case til case, eller fra elev til elev. Så jeg synes, det jeg især har fået med mig, er at gribe samtalen, eller man kan sige, gribe det, de nu kommer med, og så tage fat i det. Og det er jo, det kan være mange ting, men altså det handler om, tror jeg, at lytte på en anden måde, end man har været vant til, når man samtaler almindeligt. Altså være meget, meget mere opmærksom lytter i virkeligheden til, hvad det er, de egentlig siger, og så lige gribe dem, hvornår er det bliver interessant, hvornår er det, jeg kan høre her er noget, vi kan arbejde med. Ikke? Det synes jeg har været noget af det vigtigste, jeg har fået med. Hvordan jeg lytter, og hvordan jeg holder samtalen åben i forhold til, hvor den drejer sig hen.